1973 gik Danmark i oliekrise. Det startede faktisk med ren håndkraft, men som tiden gik, blev maskiner en større og større nødvendighed for arbejdspladserne. Det resulterede i, at olien hurtigere blev brugt op, og at vi fik et voldsomt stigende energiniveau. Så nu skulle tankerne sættes i gang. Der skulle nu findes en ny måde at skabe energi på. Og det var der, i slutningen af 1700-tallet, hvor ideen opstod om, at man kunne udvikle energi fra bølger i Frankrig. Det var Messrs. Girard, der fik denne idé. Siden af interessen for bølgeenergi blev meget, meget større og meget mere udviklet. Den er faktisk blevet så stor, at der hver andet år er holdt en kongres. Der har også været rigtig mange forsøg på maskiner siden, og det arbejder man stadig på. Music. Hej, jeg vil bare lege. Så kom indenfor. Så er vi rykket over hjørnet til et lille forsøg. Og her bagved, der har vi jo sådan nogle bølger, som I kan se. Og der er mange, der tror, at det er vinden, der ligesom styrer bølgerne, så de kører op og ned. Men sådan er det ikke. Vinden skubber egentlig bare bølgerne. Det er bølgen selv, der ligesom trækker sig sammen, og så trækker sig ud, og trækker sammen, og trækker ud. Så de får den her bevægelse. Vi har så taget sådan en lille model med, som ligesom kan illustrere, at bølger de faktisk godt kan udsende energi. Vi har taget den her boks noget med, som så har den her sorte tingest i, som ligesom udsender bevægelsesenergi til den her generator, der sidder på siden af kassen. Generatoren omdanner så bevægelsesenergien til elektronisk energi. Det elektroniske energi, det kører hele vejen i de her ledninger hen til lampen, som så i sidste ende udsender lysenergi og varmeenergi. Så lad os komme til forsøget. Så står vi så her, og nu vil Sandra forklare lidt om maskinen. Ja, lige om lidt så tænder vi for vand, og så vil den her sort begynde at køre rundt, som jo så får pæren til at lyse. Og jo mere jeg skruer for vandet, jo mere vil pæren lyse. Så lad os lige kigge på pæren. Som I kan se, så lyser pæren. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. Der efterhånden vil være en del maskiner, der kan producere bølgeenergi. En af dem er Wave Dragon. Wave Dragon er en af de mest kendte maskiner, og den bliver også testet her i Aalborg. Energien dannes ved, at bølgerne skyldes over maskinen, og bølgerne sætter så gang i en turbine, som er inde i den her Wave Dragon. Turbinerne får så vandet ført over til et anlæg, og der bliver energien så produceret. In March 2003, one European team successfully launched a floating 237-ton wave energy prototype at 1:4 scale, baptized the Wave Dragon. This happened in Nissum Bredning in Denmark. Dragon er baseret på et meget simpelt The Wave Dragon is based on a very simple principle, that of capturing energy from waves. When the waves hit the wave reflectors, they climb the ramp and fall into the tank where the water is stored. Hvor vandet bliver opbevaret. The water stored in the tank then flows through the turbines. We see the emerging part here, generating electricity from the water pressure, as summarized in the animation. The wave climbs the ramp, falls in the tank, and flows out through the turbines. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. Bølger har en enorm kraft og kan dække en stor del af Danmarks energiforbrug. Bølger kan med hjælp fra en maskine omdannes til f.eks. elproduktion. Bølgekraft er derfor meget nyttigt og vil forhåbentlig blive en stor del af energiforbruget i fremtiden. Bølgekraft er også en af de energiformer, som er meget miljøvenlige. De udsender nemlig ikke al den CO2, som mange andre energiformer gør. Bølger har en enorm kraft og kan dække en stor del af Danmarks energiforbrug. Bølger kan omdannes til energi, f.eks. elproduktion ved hjælp af en maskine, som f.eks. Wave
Dragon, som Mathilde fortalte om. Bølgekraft er derfor meget nyttigt og vil forhåbentlig blive en stor del af Danmarks energiforbrug i fremtiden. Bølgekraft er i modsætning til vindkraft en af de energiformer, som er meget konstant. Det er meget sjældent, at der ikke er bølger. Det er måske kun en dag om året, at vandet det så helt stille. Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. De områder med størst potentiale for bølgeenergi er Europas og Englands kystområder, samt Amerikas. Og hvorfor er det så lige de her områder? For det første kan man sige, at de her steder har de bedste vindforhold. Jo bedre vindforhold, jo større bølger og altså ergo også jo mere energi. Samtidig ligger områderne også i det, man kalder tempererede zoner, som er de bedste for skabelse af bølgeenergi. Og det er altså de steder, hvor der er største og flest bølger. Man planlægger også i de her områder at lave sådan nogle wave farms. Og det er i store træk egentlig bare forsamlinger af store maskiner, som selvfølgelig har til formål at skabe mere energi i områderne. Yes! Just say you feel the way that I feel. I'm feeling sexual, so we should be sexual. Bølgeenergiens potentiale kan hverken erstattes af kul eller olie. Og det skyldes igen, at man ikke har fundet den rigtige måde at omdanne energien på. Bølgekraft er meget nyt og derfor et meget svært emne. Man prøver stadig at finde en helt rette metode til at udvinde energien på. Men lige nu ser det ikke ud som om man har fundet den rette metode for at udnytte den her energi på. Så derfor har bølgekraft ikke toppet endnu.